spille 65. Så hukommelseskortet er tomt, så klar. Så er der halvanden time på det her kamera engang. Så det her kamera skal lige lades op, så er det klar til næste gang. Lad os lige begynde at uploade pressen.
så mangler en mere. Det er nemmere, at jeg bare gør det, uden at sidde og snakke, fordi jeg ved, at jeg tager på. Jeg skal lige tænke på hver gang, hvor jeg skal klikke hen. Det er hurtigt, at jeg bare gør det, fordi så jeg lige følger med, hvor jeg skal klikke. Så den sidste. Del 60. Det er så kun tage Damien 60 video. Det er mere end hvad mange YouTubere nogensinde laver der. Vi skal lave 8 folder til det her. Så er der 8 folder der. Lad os køre. Op til 66 minutter. Hvis vi har en time. 10 minutter eller så. Som om den kører lidt bedre der. Så på vej op i bjerget, nu klokken er 5:30.
Jeg tror det her, det går meget op, ikke? Jeg har set den der linje går op meget der. Det går opad, så er man i bjergene, som efter det der. Men jeg var her i går også, og et par stationer ligger fremme også. Det går op ad bakke, og så skal man stoppe samtidig, så man bremser ved at... Nu har jeg stået på P3. Man bremser ved at sætte motoren ned. Men jeg ved da ikke så meget tog går stå. Så når toget går stå her, så tror jeg ikke man kan få, så skal man bakke tilbage til løb til. Så han står på næste tog, falder faktisk her fuld gas på.